det er jo ikke kønt, vel? Altså, hvad skal det til for? Jeg tænker man, altså, gok, ikke? Altså, det er jo ikke smukt. Så gør vi igen. Altså. Dybt grotesk. Jeg har jo faktisk en kollega, en af mine orgelkolleger, som jeg har på en linje her. Det er nemlig meget nemmere at vise på et orgel. Man spiller med fødderne. Så den første variation, der kommer så begynder det så, og det lyder sådan her etableret. Så ligesom så begynder det at væve, det er ligesom sådan en fin nål, der ligesom der væver sådan, eller syr sådan en lille fin broderi. Altså, jeg synes faktisk, det er meget... Jeg tror, jeg vil til at arrangere den for orgel, fordi orglet kan jo noget også, ikke? Altså...